Hej og velkommen her til den her lille præstation omkring de grundlæggende ting i REM. Kun de grundlæggende ting. Der er jo mange af os, der skal ud og begynde at lave de her målinger inden længe, og derfor er det måske meget godt lige at få repeteret sådan helt ned til benet. Hvad er de første ting, jeg skal kunne for at komme i gang? Og det er det, jeg håber at gøre med den her lille, forhåbentlig relativt korte præstation. Det vi snakker om, det er, hvad er det egentlig, vi måler? Det er, hvad er det for nogle kurver, vi kigger på? Måler vi output-kurver eller gain-kurver? Og så prøver vi at få nogle billeder af kurverne på skærmen, og jeg prøver at snakke lidt om, hvad er det, man kan forvente, at man skal måle på de her kurver her, så vi kan se, om det vi får ud af det ser ud til at være rigtigt. Jeg kommer ikke til at snakke om de mere avancerede ting, jeg kommer ikke til at snakke om finregler, og jeg kommer ikke til at snakke om kravene specifikt. Det må vi have i en anden video. Jeg vil derimod gerne snakke om de helt grundlæggende REM Basics, som jeg har kaldt det, og jeg finder lige en pointer her, fordi så kan vi pege lidt samtidig. Helt grundlæggende er REM jo en meget, meget simpel måling. Indskudsforstærkning, som det hed i de gode gamle dage, da man startede med at lave det i Odense og i USA et eller andet sted. Stig Dalsgaard havde samme idé som nogle amerikanere, at hvis man nu spiller et eller andet signal, vi kender, typisk noget støj, eller i dag et talesignal som ISTS, sætter det ind i, eller sætter personen, som vi gerne vil måle på, ind i det her felt fra det her, den lyd, der kommer fra højtaleren. Og så samtidig med, at man placerer høreapparatet bag ved øret, så skubber man sådan en lille probe, en lille slange ind i øret, og lægger den tæt inde ved trommehinden. Og så måler man lydtrykket for enden af den her slange. Man kompenserer selvfølgelig slangen ud først. Og så sammenligner man det lydtryk, der er kommet herinde ved trommehinden, med det lydtryk, der er her, og så i virkeligheden også det lydtryk, der er her rundt omkring hovedet. Derfor har man ned i den her lille måledims, som er på sider på REM-systemet. Der har man også en referencemikrofon, så man kan måle både relativt til, hvad jeg egentlig sendte ud fra højtaleren, men måske mere interessant relativt til, hvad er der herude på den anden side af øret, i forhold til, hvad er der herinde ved trommehinden. Det er det, som vi egentlig gerne vil måle, fordi så får vi et billede af, hvad er det egentlig for en lyd, som høreapparatet udtrykker. Hvad er det for en forstærkning, vi får igennem det her apparat, og hvis proppen er åben, så er det også, hvad er det samlede resultat af den lyd, som man hører ind ved trommehinden, og så kan vi så sammenligne det med, om vi tror, det er det, vi gerne vil give, eller vi skal foretage nogle korrektioner, fordi for eksempel øregangen er for stor eller for lille i forhold til det, vi forventer. Nu spiller den et eller andet, det var ikke. Det var fordi, at det var en højtaler, en lydfil, jeg har sat ind. Det skal vi ikke høre på, vi skal lytte på mig snakkende om et høreapparatsystem. Fordi at det er værd at tage med, det er væsentligt, og det er et vigtigt argument i forhold til at lave REM-målinger, at det vi tester på, det er jo hele systemet,
Det vil sige, det er selvfølgelig selve høreapparatet, den forstærkning, de algoritmer, der er inde i høreapparatet. Det er selvfølgelig også, om høreapparatet er tændt og virker. Det er alle de funktioner, der kunne ligge i det. Men det er i høj grad også domen herovre. Hvad er det for en kobling, vi har til øret? Hvor tæt er den? Hvor utæt er den? Hvordan sidder den i øret? Tilter den ind i øret? Sidder den rigtigt? Er der et buk, den sidder og spiller ind i? Ja, helt banalt selvfølgelig er ledningen helt eller ej. Det kan man måske se visuelt. Men alle de her ting kan man jo også se, hvis man putter den her probeslange ind og laver en måling om, hvad der er lydtryk rent faktisk derinde. Så vi vil gerne teste ikke bare høreapparatet, men egentlig hele funktionaliteten af, at systemet er på plads, og at der er hul igennem. Og vi vil måske faktisk gerne teste det, når vi udleverer, og så igen på et andet tidspunkt, hvis folk kommer tilbage og synes, at tingene ikke fungerer. Fordi så kan vi ligesom korrigere for de her ting. Så hvad er det så, vi måler? Jamen der er på den her slide i hvert fald 5 grundlæggende målinger. Og jeg har for hver af dem, på nær de 2 sidste, det vil sige for de 3 første, skrevet et R-et G, og det står for henholdsvis response og gain, altså enten et output i dBSPL eller et gain bare i dB, altså en relativ forskel, en relativ forstærkning af lyden. Jeg skal komme tilbage til på næste slide i lidt mere detaljer, hvad det betyder, om man måler det ene eller det andet. Men på den her slide holder vi fast i bare at fortælle om de grundlæggende målinger, vi laver. Og den helt grundlæggende måling, vi laver, det er REUR eller REUG, lydtrykket eller gain, som funktion af frekvens i den åbne øregang. Og det er dem, jeg har illustreret heroppe, som de 2 sorte kurver heroppe. Den ene her er en gain-kurve. Den vil vi forvente starter omkring 0. Der er ikke nogen forstærkning, som følger øregangen i bassen. Men det er der, når vi når op sådan ved 1, 2, 3 kHz. Så vil vi se et løft, og så falder det igen efterhånden, som vi kommer op i frekvenser omkring 6-8 kHz. Så er vi nede omkring 0 igen. Den er måske ikke så tydelig, som den er her. Og den er i hvert fald ikke så pæn kurve, når vi måler den med remostyret, men det giver en idé om, hvad det er, vi forventer at se. Måler vi responses, jamen så vil vi have, i stedet for 0 her, så vil vi have et niveau, der svarer til inputniveauet. Det kunne være 65 dB SPL, det ville være naturligt, hvis det var ISTS, man brugte som signal. Men ellers så er kurveformen den samme, så den er altså bare parallelt forskudt fra de 0 og op til det niveau, som lyden bliver udsendt med. Hvis vi går videre, så den næste måling, vi vil lave, det her, det er jo ligesom basismålingen, den unaided gain. Den vi egentlig rigtig er interesseret i, hvis vi starter med at hoppe ned til den, det er jo real ear aided response eller real ear aided gain, lydtryk eller gain med apparatet aktivt. Altså først har vi målt i den tomme øregang, og så har vi målt med apparatet sat på. Og der skal jeg så huske at pege hernede på den tredje hernede, fordi det er selvfølgelig den her kurve og den her kurve herovre, vi får. Jeg har stiplet de 2 sorte her i baggrunden, og vi vil gerne se en eller anden pæn forstærkning i forhold til den unaided gain. Måske er den ikke helt så flot, som den er her. Det kunne godt være, at vi ikke har helt så meget, eller det er nok meget sandsynligt, at vi ikke har helt så meget basforstærkning, som vi har på dem her. Men i hvert fald skal den være højere på begge kurver, svarende til mere output eller mere forstærkning, når vi har the aided gain. Og det var den her op. Så kan man også lave en, hvor man har puttet høreapparatet i øret, men ikke tændt for høreapparatet. Det er det, der hedder occluded response eller gain. Den har jeg kun vist som en gain her. Det man ser, det er jo bare, at så skulle der gerne komme mindre lyd igennem, og det er en måde at kigge på forsejlingen af øret, altså hvor tæt proppen er. Det er også en måde lige at få i starten i hvert fald at få lavet sine målinger sikkert på, så man kan se, at når man har puttet apparatet på øret, så har man også fået et mere dæmpet input, fordi at
proppen til en vis grad lukker for systemet. Og den måling vi laver er stadigvæk fornuftig, fordi vi har ikke fået proppet proben for langt ind i øret, eller fået trykket den til, eller et eller andet. Så jeg synes, occluded målingen er en okay måling at lave, i hvert fald i starten, til man bliver lidt mere sikker på sin placering af sin prober. Så kan man nok godt springe den over. Den har dog betydning for, om man vælger at korrigere for open fit eller åben tilpasning. Det er en ting i målesoftwaren, hvor man kan vælge den her korrektion. Og hvis man vælger den, så er kravet til, at forsøgspersonen sidder mere stille, større. Hvis man ikke vælger den, så kan man godt læne sig frem eller tilbage, uden at der sker andet end at lyden justeres. Men hvis vi vælger at sige, at tilpasningen er åben, så ved vi, at der kan risikere at komme lyd ud fra øret, fra høreapparatet. Og derfor så fikser vi og bruger ikke lydstyrken fra den her mikrofon herude, eller i hvert fald korrigerer vi for den. Og det har vi gjort i en tabel på forhånd, og derfor kan vi ikke flytte hovedet, eller kan kunden ikke flytte hovedet, når han laver de her målinger. Hvis høreapparatet er tilstrækkeligt lukket, altså hvis der er en stor forskel her i occluded gain, så er det ikke noget problem, så kan man da være med at korrigere for det, og så kører vi bare, som man har gjort i gamle dage med en automatisk korrektion. Hvis man er i tvivl, så er der nok ikke noget galt i altid at lave den der korrektion, hvis det er det, man vil. Bare instruere folk i at sidde stille, når de laver målinger. Det tager jo relativt kort tid. Så er der to andre kurver, vi kan snakke om. Den ene, det er den, der hedder Real Ear Insertion Gain, den gode gamle indskudsforstærkning, som Dalsgaard og andre undersøgte i gamle dage. Man bruger den ikke så meget mere. Det er en subtraktion, altså man fratrækker den her op, det unaided gain, fra det aided gain, og så får man en gain, hvor øregangsresonansen er forsvundet i virkeligheden, fordi den har man ligesom ikke interesse i, man har interesse i den ekstra forstærkning. Så man kan sige, at i virkeligheden er det forskellen på den stiplede kurve hernede, og så den blå kurve trukket op her, både på gain og på responskurverne. Den sidste kurve, der er værd at snakke om, det er Real Ear to Coupler Difference, som er den måling, man bruger til børn, men som virkelig også er den måling, der er basis for rigtig meget af de kurver, man ser i softwaren. Fordi det er simpelthen overføringsfunktionen, som det hedder, hvis man er ingeniør, kurven, der viser sammenhængen mellem lyden i det rigtige øre og lyden i kobleren. Den er vist hernede som sådan en gennemsnitsværdi. Det er simpelthen ikke stejlt, men jævnt stigende kurve. Jeg tror vi er oppe i 10-12 dB herude i 6-8 kHz, som man enten kan bruge som sådan en gennemsnitsværdi, det er jo det man gør i software, der kan man jo ikke måle på det enkelte øre, eller hvis vi laver en rigtig rem, så kan vi få den helt rigtige overføringsfunktion tastet ind i softwaren, og så kan vi faktisk i softwaren simulere præcis, hvordan lyden vil blive med trommehinden, uden at vi behøver at især have barnet til stede, for eksempel. Godt. Jeg lovede for et par minutter siden og kom tilbage til det her med gain eller output. Softwaren skifter jævnt mellem dem, og man kan sådan set vælge begge dele. Den store forskel, det er, om det vi interesserer os for, det er det reelle lydtryk herinde ved trommehinden, eller det er lydtrykket herinde ved trommehinden i forhold til det lydtryk, som referencemikrofonen har målt hernede. Det vil sige, at hvis vi måler i absolutte værdier, så måler vi output herinde, og det betyder også, at hvis vi måler ved forskellige taleniveauer, så får vi også kraftig output herinde. Hvis vi måler gain, jamen så måler vi i forhold til det frekvensrespons og det niveau, som der er uden for øret, og dermed får vi, ligesom annulleret, hvis nu vi måler med for eksempel et talesignal, hvor vi har en mere karakteristisk ikke flad frekvensrespons, så får vi korrigeret for det med det samme, og vi får også korrigeret for inputniveauet, så vi netop kan regne med, hvis ikke der kommer nogen forstærkning her, så er den 0. Og det vi ser, det er kun forstærkningen. Det vi dog også ser, det er jo selvfølgelig så øregangsresonansen,
fordi at øregangen jo ikke er til stede, når vi har referencen herude, men det bidrag kommer med, når vi måler herinde. Det er sådan set smagsag, hvad man kigger på, fordi principielt så viser målingerne det samme. Selvfølgelig hvis man vil sikre sig, hvor meget niveau der er inde i øret af en eller anden grund, at det ikke bliver for højt, så kan det være en god idé at kigge på output. Hvis man er mere interesseret i, hvad det er for en forstærkning, høreapparatet laver, eller hvad det er for en lyd, man får, reelt samlet forstærkning af det åbne øre og høreapparatet, jamen så vil det være en god idé at kigge på gain-kurvene. Og som sagt, jeg er ret sikker på, at alle software, jeg kender til, kan skifte sådan umiddelbart mellem det offset, som der vil være, hvis man måler den umiddelbart i forhold til den korrigerede værdi, man får, hvis man refererer til referencemikrofonen. Så for lige at tage sådan en lille historietime og for at vise, hvor ufattelig primitive egenskaber jeg har inden for tegnekunsten, så har jeg lavet den her lille slide, som viser forskellige måder at lave målinger på. Startende herovre i den ende, hvor vi har sådan en plastikmannequin, en KEMA eller en hat, så den vi kender bedst. KEMA er den vi kender bedst i høreapparatindustrien i virkeligheden. Der findes en masse andre også, men det er dem vi måske måler på, industrien nok ofte måler på. Og de er jo udstyret med sådan en kobler herinde i plastikhovedet, som er sådan en IEC 60318-3, det vi kalder en 2CC-kobler, eller IEC 60318-4, som er 711-kobleren, som faktisk er den, der normalt findes i KEMA'en. Det er efter den 2CC-kobleren, vi bruger mest, men det er nu lige meget i den her sammenhæng. Så man sætter sit høreapparat på heroppe på øret, og så måler man reelt set ikke med at sætte en probe ind, men rent faktisk være der herinde i kobleren. De er sådan rimelig tilsvarende de målinger, som man laver på hitboxe, hvor man netop har kobleren liggende alene nede i sådan en boks, hvor man lukker et låg på typisk, hvor der er en højtaler i, og så laver man lydfelt dernede, og så måler man med den mikrofon, der sidder hernede i bunden af kobleren, det gør det også herinde, hvad det er for et frekvensrespons, hvad det er for en forstærkning af lyden, som det her høreapparat det giver. Begge de to her, de bidrager med øregangsresonansen, det er derfor jeg har tegnet den her fine bugtede streg heroppe. Og det gør de, fordi at kobleren i sig selv har en resonans. Det er ikke en øregangsresonans helt, især ikke med 2CC-kobleren, men det er dog en resonans, der ligner lidt den der, altså en forstærkning, der ikke er helt flad. Hvis vi laver IG-målinger, altså REM-målinger, så får vi jo en helt flad øregang, fordi at vi først måler i den, for en helt flad respons, fordi vi først måler en åben øregang, og så måler i den tillukkede øregang. Og faktisk så er der også, og det er det man tit kan finde i tilpasningssoftwaren, hvis man gerne vil kigge på de kurver som høreapparaterne, som viser høreapparatets forstærkning i fitting-softwaren, så har man lavet det, der hedder en simuleret in situ måling. Det vil sige, så har man smidt vores mand ud. Man kan se den rigtige mand her, fordi jeg har tegnet det her fine grå hår heroppe. Her har vi så taget en mannequin ind i stedet for. Men vi bruger ikke at måle ned i kobleren. Vi bruger sådan set bare, at vi har en øregang her med en terminering, som så er den her kobler. Og så lægger vi vores probe ind her. Og så laver vi rent faktisk sådan nogle in situ målinger simuleret. Altså KEMA er vores rigtige person, gennemsnitlige rigtige person. Og så får vi de her værdier, så vi kan vise nogle insertion gain kurver og gain kurver i softwaren, som er forholdsvis realistiske. Nå, men hvad er det så for nogle kurver vi får? Herover til venstre, der har vi en grøn kurve, som er den occluded gain, og den blå kurve, som er en aided gain, så det er simpelthen forskellen på, om høreapparatet er tændt eller slukket. Og I kan godt se, at den er sådan næsten omkring 0. Jeg ved ikke helt, hvad der sker på den grønne herovre. Det er nok måske noget okklusionseffekt. Og så har vi en forskel her i det frekvensområde, vi er interesseret i, og så begynder der at komme noget fnidder heroppe igen. Det er jo desværre sådan der. Der er en klar, tydelig forskel her, og det, selvom kurven er lidt kurvet, kan man godt se de overordnede resonansfrekvensen, der forsvinder lidt her, fordi vi har lukket øret til. Herover der har vi en, jeg tror det må være target her om bagved, som er så pænt, og så har vi
en ret kraftig resonans her. Man ville nok have forventet, at vi var lidt tættere på 0 herovre ved de 8 kHz. Og til gengæld har vi tydeligvis resonansen, som ligger lidt lavt. Jeg tror, det her det er en Karl-måling på et tidspunkt. Vi ville nok normalt have forventet lidt højere op, og sjældent så flot og skarp en resonans som den her. Men anyway, den viser i hvert fald, at proben ligger korrekt, og det ser ud som om det er en korrekt øregangsresonans, vi har gang i her. Den er så øvrigt forstærket, så derfor er den måske kraftigere her, kan jeg se, der står REAR, eller REAG, og det her det er en REAR. Nej, undskyld, REAG, fordi den ligger omkring 0 hernede. Et par andre kurver at kigge på, igen her til venstre, så har vi, det er måske forskellen, den er ikke stor på unaided og aided gain her. Det er en lille forstærkning. Til gengæld kan vi se, at vi er ikke så langt fra target faktisk, så det kan godt være, at vi kan acceptere den, men det må siges at være i den mindre del af forstærkningskategorien, den forstærkning, der er her, som faktisk kun er heroppe i det her stykke her. Det bør man nok undersøge, om den er placeret korrekt, og om høreapparatet er justeret korrekt. Og kigger vi på maleriet herover, så er der jo virkelig mange kurver at forholde sig til. Og det er jo så fordi vi har 3 kurver, faktisk 4 kurver. Det her det må være noget MPO-agtigt. Og så har vi 3 kurver, som er targets for, det er nok dem, der er inde bagved, de grå. Og så har vi målt for 3 input-niveauer. Og oven i det, man kan se, at farverne passer nogenlunde. De er mørke blålige hernede i den nederste, de er lyse grønlige heroppe. Så har vi nogle percentiler, altså et dynamikområde. Tale er jo dynamisk plus minus cirka 15 dB. Og det udnytter man, når man så måler sin ISS-signal. Så laver man noget statistik, som kan vise en, hvordan er forstærkningen, når vi er oppe i den sidste 1% af lydniveauerne igennem sådan noget tale. Og hvordan er den, når vi er nede omkring 30%, og hvordan er den cirka omkring 50% af talen. Det siger jo selvfølgelig noget om høreapparatets ulinearitet og netop forstærkning af talesignalet som et dynamisk signal. Men det kan være noget kompliceret at forholde sig til, når man lige kigger på det på sådan nogle kurver her, hvad det egentlig er, det skal kunne. Der findes en masse kurver, og man kan bruge meget tid på at kigge på det, og det kan være fornuftigt, hvis det er en vanskelig sag. Men det kan også godt være, at man kan nøjes med at have mindre niveauer, eller i hvert fald både niveauer og percentiler at kigge på af en gang. Nogle af dem, jeg kender, som laver rem regelmæssigt, de siger dog, at netop det her med at måle ved forskellige niveauer er ret væsentligt for at få et fornuftigt billede af, hvordan høreapparatet fungerer. Så det er der en overvejelse værd at bruge lidt ekstra tid på det. Det er ikke sikkert, at det så giver percentilerne. Det kan også være, at man kunne få en fornuftig information ud af bare at måle ved et niveau, og så kigge på de der percentiler, og så se lidt af, hvordan høreapparatet opfører sig på baggrund af det. Det må man prøve sig frem. Der er ikke nogen meget skrappe, meget firkantede krav om det, lige nu i hvert fald i kvalitetskravene, der er kommet. Så det er fint nok, at man måler ved et niveau i forhold til at få Sundhedsstyrelsens godkendelse. Men det kan godt være, at man gerne vil gå mere i detaljer, når man nu har haft besværet med at få hele udstyret sat op, så man også kigger lidt på de her niveauer, enten som percentiler eller som som forskellige input-niveauer, hvor man bare laver de almindelige kurver. Det må I lege med derude, når I får lidt tid til at kigge på den slags, og har styr på de grundlæggende målinger. Og det burde I have nu, vil jeg mene. Undskyld. Jeg har lige lagt en masse forskellige referencer til artikler og bøger, som man kan grave ned i, hvis man synes, at det her er spændende og gerne vil blive lidt klogere, end bare høre på, hvad jeg påstår. Og det kan jeg da klart anbefale. Der kan man få en masse perspektiver. Men igen, man skal jo også på det praktiske i første omgang. Så derfor så er det her forhåbentlig en forholdsvis kort introduktion til at komme i gang med det.
Jeg skal måske lige nævne her, at man kan med fordel gå på Audiologi.dk, der ligger et par udmærkede dokumenter, lige nu i hvert fald, som beskriver, hvordan man kan lave det her, hvis man hellere vil læse det, end at høre det i en video. Og hvis man ikke gider høre på mig, nu har jeg jo selvfølgelig hørt mig rigeligt her, så findes der også masser af andre undervisningsvideoer, som er knap så powerpointede, men til gengæld viser i den virkelige verden, hvordan man putter tingene ind. De fleste af dem er måske på engelsk, men det er jo ikke svært engelsk, og med det her, så har I forhåbentlig fået et grundlag for også nemt at forstå det. Så tak fordi du lyttede med.